Så Danmarks økonomi. I økonomien er der ofte stor uenighed om, hvordan man skal håndtere kriser eller hæve beskæftigelsen osv. Det er jo en meget vigtig ting for landets fremtid, at man har en god økonomi for alle, der bor i landet. Og derfor vil jeg rigtig gerne have deres mening ud for at kunne præge systemet så meget som muligt i deres retning, fordi de tror, det er den rigtige retning. Så i 2008 gik det helt galt, det store krak, finanskrisen, og lige siden har vi prøvet at indhente det, der er tabt. Men hvordan skal vi egentlig gøre det bedst muligt? Så min problemformulering er, hvordan går det med den danske økonomi, og hvordan skal vi forbedre den? Og så har jeg 3 problemstillinger på det redegørende, det analyserende og det diskuterende niveau. Og det redegørende er, hvordan ser trenden for dansk økonomi ud? Det analyserende er, hvorfor er trenden positiv? Og så er det diskuterende, hvad skal der gøres fremadrettet for at forbedre økonomien og sikre vækst i fremtiden. Så, og jeg har bare fået udleveret bilag og grundstof. Jeg har ikke selv været ude at søge materiale, så bare grundbogen og bilagene, som jeg har fået udleveret. Okay, så hvordan ser trenden for dansk økonomi ud? Det redegørende. Så i bilagene er der generelt enighed om, at vi er på vej fremad i den danske økonomi, og bilag 1, som er fra 2014 og kommer fra Arbejderbevægelsens Erhvervsråd, taler om, sådan, at de økonomiske vismænd mener, at der kommer til at være en stigning i vækst og beskæftigelse, men så siger de dog også, at det er slet ikke nok til at komme sig efter krisen. Så i takt med at væksten stiger, påpeges der i bilag 2, som er fra 2013, og det er udsendt af Politikken, at konkurrenceevnen også er på optur. Dansk Metal, som er en interesseorganisation, siger, at de har hævet produktiviteten, og derfor er lønkvoten faldet. Og lønkvoten er det er sådan de relative lønomkostninger, og en lav lønkvote betyder en god kortsigtet konkurrenceevne. Så bilag 2 konkluderer så på baggrund af den historisk lave lønkvote, at 2013 bliver et meget godt år, set med økonomiske briller. På den anden side siger CEPOS, den liberale tænketank, i det samme bilag, at det er en for optimistisk konklusion, og det er Mads Lundby Hansen, som er deres cheføkonom. Han påpeger, at vi har tabt hver 4. arbejdsplads siden 2000, og bare nogle få kvartalers salg er for lidt til at kunne være optimistisk. Og så fremhæver han også nogle andre modargumenter mod sådan, at om vi har en god konkurrencevækst eller ej. Han påpeger, at vi har høje industrilønninger i Danmark, og der er højt skatte- og afgiftstryk i Danmark. Så i bilag 5, så fra 2016, de har også et positivt udsyn på den danske økonomi, selvom der er en masse global usikkerhed. Og de tillægger primært det positive udsyn på, at der er en stigning i beskæftigelse, og når der er en stigning i beskæftigelse, så kommer der mere løn tilbage til husholdningerne, og så har de mere købekraft, og så er der højere efterspørgsel. De siger også, at der er nogle svagheder i bilaget 5, og det er fra Nordea Bank, det her kommer fra. Ja, eksperterne fra Nordea Bank mener, at dansk eksport ikke ser så godt ud, mere har noget at gøre med sådan global økonomisk usikkerhed end bare danske forhold. Og det er så den globale økonomiske usikkerhed, som sænker efterspørgselen. Så er der også Brexit, som er negativ for dansk eksport, fordi Storbritannien er Danmarks største handelspartner, og det jeg mener, at konsekvenserne af Brexit vil mindske efterspørgselen. Så generelt kan man sige, at det går ret godt, selvom der er nogle asterisks, der er nogle undtagelser, der er nogle udfordringer i økonomien, men vi er på vej fremad. Det er en positiv trend. Så det analyserende spørgsmål, hvorfor er trenden positiv? I 2008 havde vi en meget seriøs lavkonjunktur og en ødelagt økonomi, men når der er en lavkonjunktur, så følges den jo af en højkonjunktur senere, og så det er den højkonjunktur, vi er på vej ind i nu, ifølge bilagene.
Så i en lavkonjunktur er der sådan en ond cyklus, som kan beskrives af det økonomiske kredsløb, hvor der er lav efterspørgsel for varer, så derfor kan virksomhederne ikke retfærdiggøre at producere meget, og så betyder det, at de bliver nødt til at fyre nogle af deres ansatte, fordi de ikke har brug for sådan en stor produktion, fordi de ikke kan omsætte det, de producerer, fordi der ikke er noget efterspørgsel. Og det betyder så, at de ikke har brug for de ansatte, og så bliver de fyret, og så stiger arbejdsløsheden, og så falder efterspørgselen yderligere, så det er sådan det er sådan en ond cyklus. Så hvis man skal bryde den, så kan man for eksempel have, at husholdningerne bare køber flere varer, sådan så virksomhederne kan producere mere, så de kan retfærdiggøre at producere mere, og på den måde kommer der mere løn tilbage til husholdningerne, fordi der er flere jobs. Så på den måde sættes økonomien ligesom i gang, og den fremgang i konkurrenceevne og bedre lønkvote, som bilag 2 beskrev op i det andet spørgsmål, er kommet af et resultat, som er kommet af, at markedet fungerer ordentligt, og at den her cyklus er blevet brudt mere eller mindre i større eller mindre eller højere grad. Så ja, de siger, at der er fremgang i konkurrenceevne og bedre lønkvote. Og lønkvoten, som er jo den del af omsætningen, som bruges på løn. Jo lavere den er, jo bedre er det danske markeds kortsigtede konkurrenceevne. Så grunden til, at der er højere konkurrenceevne, den konkurrenceevne, som Dansk Metal beskrev, er, at når forbrugerne køber mere, så kan man hæve produktiviteten. Så der er højere efterspørgsel, så kan man hæve produktiviteten, og på den måde skabes der ligesom konkurrence mellem virksomhederne, fordi de har flere kunder at konkurrere om. Og hvis vi får mere konkurrence, så er der ligesom mere vækst, sådan er ideen. Så på den måde, det der sker, er, at vi har fået gang i konkurrencen igen, og derfor mærker vi så en stigning i væksten. Så andre metoder for at få gang i økonomien kan for eksempel være, at staten investerer en masse penge for at lave en bro, og så giver de det job om at lave en bro til et firma, og så får de lavet en bro, og på den måde kommer der masser af jobs, fordi de skal have brug for nogle ansatte til at lave den her bro, så kan blive de ansatte betalt, og på den måde kommer der sådan flere penge ud i systemet, så ja, flere penge tilbage i husholdningernes lomme, og så køber de produkter hos virksomheder, og så har vi ligesom sparket det økonomiske kredsløb i gang. Så det her, det er den keynesianske tilgang, til modsætning til den klassiske tilgang til økonomi. Og faktisk bilag 1 nævner, at finanspolitikken er blevet lempet for at give mere plads til virksomhedernes produktion, for at skabe beskæftigelse. Og sådan, i begge situationer ligesom staten sætter penge ind i kredsløbet for at få det kickstartet, men det kan være lidt risikabelt, fordi at man opbygger en stor statsgæld, og det kan være svært at komme af med. Okay, så det diskuterende afsnit. Hvad skal der gøres fremadrettet for at forbedre økonomien og sikre vækst i fremtiden? Så bilagene kommer med flere forskellige bud fra begge sider af det politiske spektrum, rødt og blåt. I bilag 1, som det er fra AE, og de er som organisation, så ligger de til venstre i det politiske spektrum. Udtrykker, at der er en fare for, at der er ikke lighed i den stigning af vækst i Danmark, som der er blevet set i tiden. Den er ikke lige. Så, og den påpeger, at samfundet må hjælpe de ufaglærte, fordi det er dem, der virkelig led under den her krise, og især også fordi, at i fremtiden, så bliver der bare færre ufaglærte jobs, på grund af automation, ja, i sådan industri og sådan noget, og det er meget, og de siger så, at vi skal hjælpe dem, vi skal opkvalificere dem, for at de kan komme med ind i den nye økonomi her. Og det er et meget venstreorienteret synspunkt, fordi der er meget fokus på vækst gennem lighed,
fordi at de mener, at man ikke skal lade de svageste ligesom i stikken, så det er sådan lidt solidaritet. Og når man lader de svageste i stikken, så er det jo så bliver det sværere for dem at bryde den sociale arv, og så får vi en lavere social mobilitet. Social mobilitet er godt. Så som en kontra til den her til det her fra AE taler bilag 4 om erhvervs- og vækstministeren Henrik Sass Larsen, som siger, at hvis vi bare øger konkurrencen så meget som muligt, så får vi mere vækst, og så bliver vi bare alle sammen rigere. Så vi skal bare fokusere på at øge konkurrencen. Konkurrenceevne. Det er godt. Så siger de også det, at konkurrencestaten er den nye velfærdsstat. Og det er så også en idé, der bliver luftet i det segment af bilaget. Så i det samme bilag er der også en udtalelse fra Enhedslisten, som sætter sig som opposition til det, som Henrik Sass Larsen siger. Han er forresten en socialdemokrat, og det er lidt mærkeligt egentlig. Nej, det er sgu ikke ham, der er socialdemokrat. Undskyld, jeg går bare videre. Så Enhedslisten siger, at de er lidt skeptiske over, hvad de egentlig mener, når han siger bedre konkurrenceevne, og hvor langt han vil gå for at opnå det. Fordi det kan gøres på en forkert og rigtig måde, siger de. I bilag 3 så omtales ideen om konkurrencestaten yderligere med finansminister Bjarne Corydon, som er socialdemokrat, som siger, at de har en meget positiv idé for den danske økonomi, og siger, at vi er på vej med et samfund, som handler mere om konkurrence, sådan, hvor produktion og effektivitet sidder i hovedsædet, så kalder han det konkurrencestaten. Og han mener også, at overførselsindkomst ikke er specielt vigtig for et velfærdssamfund og for hans samfund, hans idé om et samfund. Så det er en meget højreorienteret plan for fremtiden, det der med fokus på konkurrence frem for velfærd. Og det er lidt mærkeligt, fordi han er socialdemokrat. Så i bilaget er der også en udtalelse fra Enhedslisten, som også undrer sig over, hvorfor en socialdemokrat vil sige det. Og de hævder, at velfærdssamfundet ikke er en byrde for samfundet, men i virkeligheden styrke. Og så siger de også bare, at han har det er et dårligt menneskesyn, som han bringer frem, som konkurrencestaten har. Det er bare et dårligt menneskesyn. Og så SF er også ret enige og de siger, at markedskræfter er ikke svaret på alt. Det er så de to meget socialistiske partier, dem lægges til venstre i det politiske spektrum, og de siger sådan her, fordi de tror mere på lighed og solidaritet frem for konkurrence og effektivitet. Okay, så som en konklusion, så kan man sige, at den danske økonomi er i fremgang, og fremtiden ser relativt godt ud. Der er nogle udfordringer, som vi skal møde som land, som der er uenighed om hvorvidt det er en udfordring eller ej, på de forskellige politiske felter, men ja, der bliver nævnt ting som ulighed, konkurrenceevne og globale omstændigheder. Spørgsmålet om vi kan forbedre den danske økonomi i fremtiden, det kan vi dele op i to grupper på hver side af det politiske spektrum, altså hvor de røde siger, at vi skal have alle med i fremtidens økonomi ved at fokusere på lighed og uddannelse, det med opkvalificering, og så mener de også, at det er meget vigtigt, at vi ikke tænker, at velfærdssamfundet ikke er en byrde for økonomien, fordi det synes de ikke der. Så i modsætning så vil de blå sige, at vi bare skal fokusere på konkurrenceevne, fordi det giver bedre vækst, og så bliver vi alle sammen rigere, og så vi skal tage lidt afstand fra velfærden, og så kan vi give mere plads til sådan det frie marked, så vi kan få endnu mere konkurrence. Ja, og det var så det.